Sikke en dejlig dag. Varme, rimelig mildt og ikke blæsende, kan man så ønske sig mere. Jeg har været i gang med at plante i højbede. Det er sådan et helt nyt projekt for mig. Jeg har ikke tidligere dyrket i højbede, men nogen husker måske, at jeg for et stykke tid siden præsenterede de her højbede. De er ganske enkelt geniale. Man kan få dem som rustne, man kan få dem som galvaniserede, og det, der er den fine ting ved dem, det er, at de er så nemme at samle. Det er ganske enkelt sådan nogle sider, som man sætter sammen, og så kan man, man kan kombinere dem på utallige måder, i former og højder, hvis man for eksempel vil have et højere højbede. Det her, det er 25 cm, men hvis man nu vil have for eksempel 50 cm, jamen så sætter man bare sektionerne oven på hinanden. Men jeg vil prøve at fortælle lidt om, hvad jeg har plantet og hvad jeg har sået i dag. Men inden jeg gør det, så vil jeg altså også lige fortælle lidt om mulden her. Mulden, som er her, det er sådan et lidt specielt produkt. Det er et forholdsvis nyt produkt, som man kalder spagnumfri plantemuld. Og det er jo fordi spagnum og tørv er en knap ressource. Så den her muld, den er fremstillet af træfibre og af plantekompost. Producenten siger, at man kan plante direkte i den her spagnum og tørvefri muld, men jeg har nu alligevel blandet lidt pottemuld i her. Produktet her, som mange af jer også vil kende, Claus Dalby krukkemuld, som jeg har produceret i samarbejde med Pindstrup, der sælges i Bilkas Havecenter, har jeg blandet i, men blot to sække til det her højbed. Jeg kan fortælle, at det her højbed, det er 80 x 120 cm. Den første række, som I ser her, det er en buskbønne. Og den her buskbønne, den hedder bonbon. Og den bliver sådan cirka 25-30 cm høj. Og det er altså smart med buskbønnerne, at de ikke sådan skal op og klatre, ligesom man for eksempel skal gøre med almindelige bønner, at de kommer op i et espalier. Selvfølgelig vil jeg senere på sæsonen vise, hvordan og hvorledes de her forskellige afgrøder ser ud. Salat kan man ikke undvære, og jeg har, om jeg så må sige, snydt lidt. Jeg har købt sådan nogle bakker her på planteskolen, og så kan I se, så tager jeg her og skiller dem ad. Det virker måske sådan en lille smule hårdhændet, men det bliver altså rigtig fint. I dag er det jo 3. juni, og nogen vil måske tænke, at det er lidt sent at plante til her, men det har været et koldt forår, så jeg tænker, at det her, det er et rigtig godt tidspunkt. Så er jeg klar til at plante her, og jeg vil sige en afstand med sådan cirka 25 cm er passende. Man kan også plante lidt tættere og så bare høste hver anden her. Så kan I se, så har jeg lagt sådan nogle metalpinde ud, og det er fordi, jeg sådan har målt op her, hvor langt jeg vil have mellem rækkerne. Der er jo et forholdsvis sådan begrænset areal her, så jeg planter sådan med, alt efter hvilke afgrøder det er, med cirka 25 cm mellem rækkerne. Og så skal I se her, så har jeg før talt jer jo om buskbønnerne, men der findes også buskærter. Og det jeg har gjort, det er, at for et stykke tid siden, da jeg såede inde i drivhuset i sådan nogle såbakker, og nu er de klar så til at blive plantet her. De bliver også sådan omkring 25-30 cm høje. Jeg holder jo rigtig meget af også at dyrke i krukker.
Og der vil jeg sige, der kommer jeg også til at bruge buskærterne og buskbønderne. Nu siger jeg krukker, det er nærmest potter. Selvvandingspotter. Nero, han er også med ude her. Nero, hvad fortæller du? Det er dejligt at være herude i haven. Jeg så også direkte i højbedene her. Her har jeg min japanske håndhakke. Den er altså rigtig god til at lave riller med. Og det er jo klart, at vi skal jo have radiser. Det her, det er en, der hedder Purple Plum. Den tager jeg lige og sår hernede. Radiser, det er jo en af de allerhurtigste afgrøder. Der går bare nogle få uger, så kan man høste. Prøv at se frøene hernede. Så gælder det altid om at så sådan forholdsvis tyndt, så man ikke bruger for mange frø, og man heller ikke skal tynde for meget. Så er det tid til lige at dække lidt til her. Bare sådan et lille fint dække. Ja, lad mig lige vise jer selvvanderpotterne herovre. Jeg havde en livesending for, ja, det er måske ved at være 6-7 uger siden, hvor jeg lagde kartofler i selvvandingspotterne. Prøv lige at se her, hvor imponerende de er. Og herover der er jordbær. De er også rigtig fine. Dahlia har jeg i selvvandingspotter. Og prøv så lige at se her. Kom lige herhen. Og jeg tænkte, hvad er det? Er det snegle? Nej, det er det ikke, for de kan ikke komme her op over kanten. Og så kunne jeg faktisk se, at der lå sådan nogle stumper hernede. Og på et tidspunkt, da jeg så kom herom, der så jeg, at der sad en due. Så det er altså duerne, der forgriber sig på kålen. Det er altså træls med sådan nogle skadedyr. Men sådan er det, når man har køkkenhave. Prøv lige at se her. Dahliaer, georginer, dem er der rigtig mange af. Og jeg har også været ved at plante til her henne. Og der har jeg faktisk dahlia georginer i, og I kan se her, det er bedet her med sneglekant. Der kommer altså heller ikke snegle op over. Og jeg har faktisk sået her. Her har jeg sået amaranthus, den der hedder rævehale, med mørk løv. Og så har jeg den her fine dahlia, den hedder Dicky. Og det vil sige, det hedder den faktisk ikke, for den har ikke noget navn. Men jeg har fået den af en god veninde ned i Holland, der hedder Dicky. Og derfor så har den fået det her navn. Jeg tror også, at det bliver rigtig flot med dahlierne her. Det, der er fordelen ved den her sort Dicky, det er, at den er ikke super høj. Jeg synes, det er så spændende at kombinere blomster og grøntsager. Det gør man også i Frankrig, i det man kalder potagerhaven. Og her, der har jeg sået morgenfruer. Jeg kan få et lige fortælle, at den her Dicky, den er sådan purpurfarvet med sådan et lille orange midte. Her der kommer morgenfruer, og her der er salat. De højbede, I har set indtil nu, det er de ruste, men de findes altså også i galvaniseret. Og her har jeg lavet sådan en beplantning, som jeg er meget spændt på. Jeg nævnte ikke, da jeg var over ved rustbedet, derovre, hvor jeg plantede dahlierne, at der har jeg ligesom plantet på langs. Det første bed, I så, hvor der var buskærter og buskbønner, der har jeg plantet på tværs. Og det står selvfølgelig en fuldstændig frit for. Jeg kan lige fortælle jer, hvad jeg har plantet og sået her. Her der har jeg en række dild. Jeg elsker simpelthen dild. Ikke blot at spise det, men jeg elsker også de smukke skærme. Og her der kommer en nicotiana, en tobaksplante. Den er grøn, den hedder Langsdorfi, og den synes jeg bare passede så fint her. Det er også sådan nogle små planteploks, kan I se her, som jeg har priklet over i, og så har jeg plantet dem her. Og her,
der er en række af solsikker. Og nu kan det godt være, at I tænker, jamen er han fuldstændig vanvittig. Solsikker, de bliver alt for høje. Nej, det her det er en sort, der hedder buttercream. Buttercream, I kan prøve at google den, den er sådan lysegul, så delikat og bliver kun omkring en meter. Så tænker jeg, at nogen kan genkende den her. Det er en stolt kavaler, en kosmos, der kommer der. Den er hvid, og om en par uger, så vil jeg lige tage og klippe topskuddet af, for at få den til at forgrene sig mere. Og så har jeg gjort det, som I kan se, at jeg har sådan plantet salat her ind imellem. Og jeg er sikker på, at det vil blive sådan et rigtig flot bunddække, at jorden vil blive fuldstændig dækket her. Det sidste bed, jeg skal vise, det er det her. Og der kan I se, der er også en dahlia her med mørk løv. Den hedder Bishop of Oxford. Den har orange blomster, og her der er rød grønkål. Rigtig fin er den. Og nu skal jeg lige se hernede, hvad pokker var det, jeg såede her. Jo, her der har jeg såede morgenfruer, og så kommer der her tallerkensmækker. Og I kan se her, at det her, det er altså den røde grønkål. Det er sådan en, en bakke, som jeg har købt på planteskolen, og så har jeg plantet den ned her. Og der var jeg også heldig at finde tallerkensmækker. Jeg har faktisk også sået tallerkensmækker, men jeg synes bare, at det var så fint her med det her mørke løv. Det er sådan lidt en dværgform, som kommer til at sådan falde ud over siden her. Og jeg tror godt, I kan fornemme det her med dahliaerne. Det er den her sådan orange og morgenfruer og kål og tallerkensmækker. Og så vil jeg faktisk, ligesom jeg gjorde derovre, der vil jeg tage og sådan plante salat ud på må og få, sådan nærmest som bunddække. Nu kan jeg se den række med morgenfruer, den er der, så nu skal jeg jo passe på, at jeg ikke sådan lige planter ned oveni. Så tager vi lige den her, og der var ikke så mange rødder på. Heldigvis er der mange planter i her. Og så er det tid til at vande. Det er jo sådan, at når vi taler om højbede, jamen så skal der altså vandes noget ekstra. Men i den her tørre tid, der er det faktisk fint nok med højbedene, fordi så kan man tage og sådan forkæle planterne. Så jeg skal lige i gang med at give planterne et dus. Så har jeg håndvanderen her og den ekspanderende vandslange her, som er så smart. Så gør jeg det, når jeg vander, at så tager jeg sådan lige og vender den om her. Så kan I godt se, så er det sådan nærmest ligesom en regnbue. Det er nu blevet hen under aften, og jeg vil fortsætte med at plante herude. Og som sagt, så lover jeg at vende tilbage, tænker om et par ugers tid, og viser, hvordan det bliver. Og ja, jeg har allerede en forestilling. Jeg tror, det bliver rigtig godt, og netop det her med for eksempel her med dahlierne og kålen og morgenfruerne og planterne herovre. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I kiggede med.